stangholder her også nu. Ja, jamen det er roligt nu. Det skal nok gå. Ja, ja. Jeg havde taget den op. Det er jo utroligt så klog, jeg. Går det der? Ja, jeg ved ikke om du lige kan, jeg kan få dig til at træde at... det gjorde jeg der selv. Du fik den. Det er sgu da en flot fisk. Det er en fin fisk. Det er samme som i går cirka. Ja, lidt mindre tror jeg. Tror du det? Tror du ikke det? Jo, den er lidt kortere, men den er lidt mere fed. Ja, det kan godt være. Jamen, den er lidt tykkere. Men den er kortere, det er rigtigt. Den er lidt kortere. Den vil jeg jo... Ej, vi måler den bagefter. Så får vi den skulle lige i sækken nu nemlig. Så den kan komme ned. Så. Oj. Bare sæt. Ja, undskyld. Så er det meget let, hvis man tager den i gældegreb og smider den derover i. Ja, men jeg skal sgu lige Ja, den går klar. have den foldet her. Må jeg ikke gøre det? Må jeg prøve? Ja, lige meget. du kan bare tage den bagefter. Lige meget, ja. Fuck, den er pæn i farver. Ej, den er flot i farverne, den der. Den er rigtig, rigtig pæn. Det er synd, at den er blevet viklet om, var på den ene side der. Det er fandme ærgerligt for den. Det er jeg lidt ked af. At den fik gjort det sådan. Er den lukket helt der? Ja, det er den. Fint. Jamen finder du vægten lige? Jamen det er nede, jeg tænkte, der var nemmest, hvis du tog den, den ligger okay. om bag dig. Ja, det gør den jo. Har du fedt? Ja. Den ligger der. Ja, så begynder den at begynde at næsten lidt. Ja, det er også i orden. Den skal bare trække vejret. Shit. Så du også kan blive stående. Ja, tak. Der er ikke mere, der skal til den, eller? Det er kun de to, ikke? Det er kun de to ting, ja. Fint.